den tredje matematikrapport om vigtige funktioner. Følgende skal udføres i Mabel for hver af de udvalgte funktioner. Som eksempel bruger vi den numeriske værdi af x som ikke en af dem, der skal undersøges. Vi starter med at definere funktionen f, sender x over i den numeriske værdi af x. For at få overblik over den, starter vi med at tegne grafen plot, parentes f af x, komma, og vi vil se x lig med minus 5, prik, prik, 5. Og for at få lige lange enheder på akserne, skriver vi scaling lig med constraint og ser grafen her. Så er der en række punkter, I skal anføre. Den første er definitions- og værdimængden, så vi skriver tekst og skriver overskriften definitions- og værdimængde. Og vi kan se på grafen, at definitionsmængden for f er alle reelle tal. Og under common symbols findes symbol for de reelle tal. Og værdimængden for f er det lukkede interval fra og med 0 til uendelig åben. Næste punkt er monotoniforhold, og det ses, at funktionen ikke er monoton, så vi skal anføre i monotoniintervaller. Og der er 2. F er aftagende i intervallet fra minus uendelig til og med 0. Og f er voksende i intervallet fra og med 0 til uendelig. Næste punkt, ekstremumsværdier og steder. Vi kan se, at funktionen har minimum 0, og det antages i x lig med 0, og skriver så, f har minimum 0, som antages i x lig med 0, ekstremumsted 0. 0 punkter kan klares ved hjælp af solve. Solve f af x lig med 0, x. Og vi konkluderer, at funktionen har et nulpunkt, nemlig x lig med 0. Hvis I er bedt om omvendt funktion, skal I undersøge det, men her konkluderer vi, at den omvendte findes ikke, da funktionen ikke er injektiv.